Tirsdag morgen blev Ishøj Kulturcafé langsomt fyldt med forventningsfulde CPH Vest-elever, som i dagens anledning var instruktører, manuskriptforfattere og skuespillere. Det var elever fra skolens mediefag, der dystede i kategorierne bedste film, bedste manuskript, bedste virkemidler og en publikumspris. Det var da også publikumsprisen, som der skulle stemmes om, der skabte de største bølger i vandet. Men først var der visning af de nominerede film. Der kunne ikke holdes på spændingen meget længere, og første pris på de skrå brædder var for bedste manuskript. Og det er blandt andet filmen Familien frem for alt. Så var det prisen for bedste virkemidler. Og det er den film, der hedder Sandheden bag masken. Så vil I komme herop? Og så var det tid til hovedprisen. Bedste film skulle jeg helst gerne være den film, der både har noget på hjerte og har en fortælling, som er god, og kan skæres det også at være fortalt effektivt. Og det synes vi, den her gør. Så bedste filmprisen i år går til Bag det usynlige slør. Så hvis ikke I kommer herop. Stemmerne blev samlet ind og talt op, og publikumsprisen gik også til Bag det usynlige slør. Så publikumsprisen er en særlig pris. Det er filmen, som har ramt flest af dem, der sidder dernede. Og det er jo publikum, vi laver film til. Så det er en stærk pris at få. Det var lidt af et tilfælde, at filmens instruktør overhovedet var med til at lave filmen. Faktisk skulle jeg slet ikke have mediefag, men jeg havde først musik, men det interesserede mig ikke, så valgte jeg mediefag, fordi det interesserede mig mere med skuespil og optagelser. Det interesserede mig mere, så det er derfor, jeg valgte det efterfølgende. Og selvom det har været en spændende oplevelse, er det langt fra sikkert, at Fahad går filmens vej. Altså lige nu så har jeg faktisk ikke nogen idé. Altså, jeg går bare i skole og sørger for, at jeg får min gymnasiale uddannelse. Jeg har mange døre åbne, når jeg er færdig med min STX-uddannelse, så må vi se på det efterfølgende. Du kan se alle de nominerede film på CBH Vests STX Vimeo-kanal. Ja, giv mig noget.